skulle flytte hertil. Og så siger manden til hende, tag nu kørekort derovre, for det koster jo ikke ret meget. Og så tog hun fuld teoriprøve, og så havde hun en køretime, og så gik hans far op og snakkede politimesteren, så fik hun kørekort. Og det vekslede hun så til dansk kørekort. Og så bad hendes mand jo og på et tidspunkt hende om at køre nogle gæster hjem, eller hvad det var. Og så var hun jo ved at få et stresskollaps, altså, og hun var jo simpelthen så nervøs, og det var jo meget ubehageligt for hende, for hun kunne jo næsten ingenting. Mm. Og så begyndte vi helt forfra igen, og så havde hun mange køretimer. Mm. Men altså, hvis man skal veksle et udenlandsk kørekort til et dansk, så skal du tage fuld teoriprøve, fuld køreprøve, hvis du kommer uden for Europa. Mm. Fordi at der sorterer man, og så siger, alle de kulturer uden for Europa, nu kan du ikke stole på, de, der findes korruption og alt muligt. Så. Ja, det gør der også i Letland, de er med i Europa. Ja, nu, men det var før. Ja, det var før. Er du så gammel? Ja, altså, det var i Ørne, som i kørelærer, da jeg er 15 år siden, og så var det 15 år før, så det 30 år siden. Men man får mange sjove oplevelser i hvert fald, med at man også er sådan, bliver tvunget ud i nye tankeformer og nye, altså når man skal gøre et menneske begribeligt, hvordan, hvad der er op og ned, og er der sikkert og så videre. Ja, er der flere spørgsmål? Ja. Det er ikke noget spørgsmål, sådan set, det er ingen kommentar. Det, som jeg er så betaget af, det er, at du laver åndsvidenskaben op til noget, jeg kan bruge en onsdag. Jeg er i fuld gang med at opdrage dem derhjemme, efter samme princip, til affaldssortere ordentligt og med kvalitet og stille og roligt og ordentligt. Ud fra det væsen, at hvis ikke jeg har lyst til at inkarnere på toppen af en møding næste gang jeg kommer, så er det smart at lade være at efterlade sig en møde. Det foredrag handler for mig om levet åndsvidenskab. Og det synes jeg bare var ære og respekt med. Tusind tak. Ja, det er selvfølgelig det, jeg prøver på. Jeg har lige trukket de fleste af de mest komplicerede lag ud. Det kan jeg så holde et andet sport over. Men det her er mere, det er mere målrettet til at ramme det enkelte menneske og nå ind i det enkelte menneske. Og det er det, jeg vil med det. Og det er derfor, jeg også tager et eksempel univers. Jeg tager et univers, jeg kender. Jeg har mange gode eksempler. Og så når man kigger i logik, så er der jo faktisk der, hvordan hævner bilisten og tegneren og læseren, så bolden er jo, den er jo lagt lige til rette af. Så. Jeg er også nødt til at tage den enkelte. Jeg kan ikke over en bank lave 137 naboer af alle mulige former, farver og så videre, fasoner, og blive god til at sortere. En mand ad gangen, hver gang jeg falder over dem. Altså, ah, det der duer ikke, nu skal du høre. Kan vi slutte med at sige, som en lille omskrivning, altså Martinus siger jo, at det kan betale sig at være god. Og det er altså lige en for videre, jeg er selv lige. Hvor i stedet for at sige god, så kan man sige, det kan betale, det kan betale sig. Det kan svare sig. Og det kan betale sig og handle godt. Ja. Ja. Det kan betale sig, så ender man ikke på det. Ja. Præcis, ja. Jeg tænker, Peter, så det foredrag som det, du holder nu, det bliver meget vigtigt fremadrettet, at vi holder rigtig mange foredrag af den slags til nye mennesker. Det er jo den måde, man forstår det lettest på, jo. Det må ikke blive for kompliceret, man skal jo starte enkelt. Det er også det, Martinus selv gjorde, jo. Altså, han taler om de enkelte ting. Det er bare en appetizer. Foredraget er jo bare en appetizer til, at man får lyst til at læse bøgerne. Fordi det der, det er jo til, det kan næsten enhver forstå, men selvfølgelig i reinkarnation, det skal man acceptere, ikke? Men det er jo en appetizer, det du giver det her. Meget let forståeligt. Jamen det er også, ja. det har jeg gjort mig en stor anstrengelse for. Ja. Fordi, altså jeg synes jo, altså, at som den ateist jeg var, da jeg mødte det her for 30-35 år siden, der havde jeg jo bare svært ved at, det var guddom, og der, men jeg må også sige, at jeg har jo spist det hele, og jeg synes jo, det er så fantastisk.
Og jeg var også meget, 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 kan man sige, optaget af det, som også er meget, meget kompliceret i det. Altså, men det er jo det, jeg holder foredrag. Nu synes jeg jo, der er så mange, der holder noget, som er kompliceret, og det er jo fint. Altså, men jeg synes jo også, at man skal i hvert fald have noget med, hvor man kan identificere sig med tingene. Altså, fordi det er vigtigt, at man føler sin personlighed hægtet på, og at man kan møde et univers, der er sådan overskueligt, så det ligner et almindeligt hverdagsliv i de almindelige ting, man støder på. Så det er i hvert fald det, der er meningen med det her foredrag. Det kunne også være, at jeg kunne lave nogle flere af det, men i hvert fald, og som sagt, jeg også fra starten, at det er jo ikke lige møntet på jeres målgruppe, men nu ved jeg nok. Lige før Conny siger noget, så vil jeg lige sige noget. Det er jo det, vi prøver her at blande det med det ene eller andet. Ligesom det markedholdt i går på 3, 4, 5, 6 timer. Altså, det var jo fem foredrag, der blev holdt på én gang. Der har jeg også talt med markedet om det i går, og det er jo selvfølgelig noget, vi deler op i mange foredrag. For det er mange ting. Men for os, der er meget dybt inde i det, og især i nogle problematikker, sagen gennemgår i de her år, der er det meget vigtigt. Alt det har jeg jo tænkt over, alt det, der betaler om i går, har jeg jo tænkt over i 10-20 år. Så det er jo også vigtigt, men det er nærmest dyb undervisning. Det her, det er en appetizer. Det er jo en form for information, du giver nærmest. Ja, det er nærmest et informationsforedrag. Og det er meget vigtigt, at vi har alle farver på paletten, når vi går ud til folk. Altså, vi både ved simpelthen, hvorfor de gjorde det der i 1929 i Kosmos nummer 10 og sådan. Det har jeg også været studeret vildt meget og forstået alt det der, som bliver mega vigtigt fremadrettet. Og det kommer jeg lidt ind på over middag, hvor jeg holder et foredrag om information, og der også tager Peter Møller Ravn med i det foredrag, så vi to holder det sammen. Men det, der er vigtigt, det er, at vi har alt på paletten. De lette foredrag, de mellemsvære, og så den dybe undervisning. Og så er det Conny. Ja, og jeg blev så lige inspireret af Halle og Jan Anke her i dit foredrag på den måde, at nu du også siger, at du er blevet pensionist, det kunne godt være, at det var en opfordring. Alle de messer, der findes rundt om i landet, det var jo oplagt, fordi det er så nede på jordplanen, at du rejste rundt til dem alle sammen og fortalte det foredrag, eller tilsvarende. Altså, nede på det her jordplan, fordi det er det eneste måde, at, som både han og Jan siger, at vi kan simpelthen udbrede det, fordi det simpelthen er nede på et plan, hvor man ligesom kan sige, altså, det var bare sådan inspiration. Ja, er du med? Så dit fremtidige job er... Ja, det er bare en kommentar, at det er virkelig en god sammenligning med det at lære at køre bil og lære at leve livet. Og princippet der, næstekærlighed, det er netop at undgå ulykker. Og som Martinus indleder i livets bog, at for at få en god skæbne, skal man have viden om, hvordan man handler rigtigt. Og det der med, hvad der er princip og regler, det er nødvendigt. Altså til at begynde med, da der ikke var så meget trafik, der kan jeg huske, at hastighedsloven, det var, at man skulle køre som forholdene tillod. Er det ikke rigtigt? Jo, det kan vi jo ikke nøjes med i dag. Som efterhånden, som tilværelsen og trafikken bliver mere hektisk og indviklet, så er vi nødt til at have nogle fælles regler, men over dem, hvis vi ønsker at overholde dem for at undgå ulykker, det ligger næstekærlighed. Og vi er nødt til at have nogle regler, selvom princippet er så enkelt, at vi skal vise hensyn. Sådan, så er de her færdselsregler nødvendige at lære, og det indeholder faktisk færdselsregler for at leve efter harmonisk liv i forlængelse af livets grundtone, som er kærlighed. Ja, det var bare den. Det er en meget fin sammenligning. Ja, det er jo det, jeg prøver, og også der, hvor jeg så gør så meget ud af at sige, at der, hvor det pædagogiske i at undervise, det er jo
indgive eleven en oplevelse af, at det orienterer sig. Kigge hele tiden, hvor er de andre, hvilken fart har de på, hvilken retning har de. Det er det vigtigste i at køre bil. Og det er meget, meget forskelligt, som jeg fortalte. Og det er at vise hensyn, at man tænker på selvfølgelig, men så skal man reagere det. Men det vigtigste er, at du holder øje med, hvor de er henne. Og du gør det så tilpas tidligt, at du kan tage hensyn til det. Fordi hvis du ser det for sent, så er det ligegyldigt. Så er det køre, og så sker der noget. Så det at motivere for det, det er det, som har været meget svært og meget forskelligt i forhold til de forskellige menneskers natur. Men dem, der tidligt forstår det, dem, der sætter sig ind i bilen og siger, jeg skal i hvert fald aldrig nogensinde lave en ulykke. Og for dem er det i hvert fald meget nemt at forklare. Men det er så også fortalt om, at jo længere væk man kommer fra skandinavisk kultur, jo sværere er det at få forklaret, at orientering er det væsentligste. Fordi det er ikke lige det, der står for. Altså, de synes, det er fascinerende at køre bil og komme afsted og tage billeder af sig selv, men at kunne købe bil og sende hjem til deres hjemlande, fordi så beviser. Så det er jo det er et andet game-univers, ikke? Så der er meget, meget forskel i, kan man sige, hvor nemt det er at motivere mennesker til det der. Men der kan man se, at der er deres moral. Deres moralske sted er meget tydeligt i det der. Fordi når jeg så siger, her, nu skal du se her, hvis du gør sådan og sådan, så vil du altid kunne undgå ulykker, fordi du vil se, hvor de andre hænder, hvilken farm de har på, og så videre der, hvad deres hensigt. Ja, altså en lille kommentar, det var, at jeg studsede lidt over, at du havde først Moses, og så Jesus, og så Martinus, hvor du skriver altkaldet under Jesus. Der kunne jeg godt tænke mig, at der stod næste kaldet, og så kunne altkaldet til Jesus. Nå ja, det kunne være rigtigt. Det var sådan en lille... Ja, det er rigtigt. Ja, tak. Det gør jeg. Tak. Jeg synes altså ikke, du skal undskylde, at du holder det her foredrag for os. For vi har da alle sammen behov for i vores hverdag lige at erindre os om, lever jeg nu i en rigtig efterprincip. Lever måske også sådan lidt. Så tager jeg til lidt, men det er lidt. Så, men jeg synes mere, at det var ikke en undskyldning, men det var mere sådan en forklaring. Ja. Der vil jeg følge op på det der at sige, hvis når vi tænker på det, Christer han lavede den her forklaring i går med, måden på at udvikle undervisere og lærere. Han lavede sådan en tegning, der kørte sådan en cirkel, ikke? Man bliver interesseret, man kommer ind i det, vil man læse det, så er der step 1, 2, 3, 4, og så kommer man ud som lærer den anden ende. Det var sådan en løjfe, han har i strukturkommunen eller andet sted. Og det, der er vigtigt, det er jo for at lære ud i den anden. Det, der var, det sagens sygdom har været i årtier, det er, at der var foredragsholdere, alias præster, og så sad der nogen og kiggede, så var menigheden. Og der var ikke produceret i 50 år stort set foredragsholdere af betydning. Og det opdagede jeg med det samme, jeg så det. Og det tænker jeg, det er jo passivitet. Altså, mange af os, mange af jer, der sidder der, ikke har holdt foredrag, men mange af jer holder foredrag, det ved jeg godt. Men det er jo meget vigtigt, at vi får nogle dygtige nogen til at holde foredrag, og vi får nogle dygtige nogen til at undervise. Sådan så ikke, vi får den der passive menighedstilstand, og med sådan en præstehierarki, som hører mega meget moseloven til og lange gang. Det er jo tusinder tilbage i tiden. Det skal jo være levende, og derfor synes jeg, det er meget vigtigt, at man skal nemlig passe på med, ikke inden som åndsforsker skal man være passe på med, ikke at blive, hvad skal vi sige, snobbet og sige, det her, det er sgu for let, det er første og anden klasse. Det her, jeg går sgu i gymnasiet. Det kan jeg sagtens forstå. Jeg har aldrig gået til et foredrag nogensinde, jeg ikke har fået guldkorn med hjem. Selv hvis det var det mest simple. Fordi så kan det være kropssproget, det kan være roligheden, det kan være sindigheden, det kan være noget med, hvordan håndterer foredragsholderen en hissig person nede i salen. Jeg var ude for en, der næsten sprang på mig, så det sagde lidt langt. Altså det var simpelthen, og bare med at bevare roen, fordi at vedkommende var helt rødglødende, så tænkte jeg, hvor må du bare slappe ihjel af. Det var i Horsens en gang, en mand, der sad på første række, jeg tænkte, jeg røver lige en meter tilbage, fordi det er sgu farligt det her. Men jeg fik vendt energien på ham, han var opdraget i Indre Missionshjem, og han mente, at vi var en sekt.
og det var dogmatisme det her, og det var forfærdeligt. Jeg tænkte, hvordan får jeg vendt ham? Vi sad 40 mennesker i salen, Thorsten Dreyer optog på sådan en biblioteksudstilling, og han blev rasende, for han var opdraget strengt intermissionsk. Sådan helt dogmatisk. Og jeg slappede bare helt af, han blev mere og mere lise. Det sidste kølede han jo af, fordi jeg imødekom ham jo. Det var fuldstændig ligesom han opdraget intermissionsk, den måde vi arbejdede på. Det var jo, man skulle tro på det samme, og der var regler, der var alt muligt. Og det, til sidst så blev han der 2-3 timer efter købt hele verden. Det var det, og han var faktisk en arrangør i Danmark, der holdt for, at han samlede alle mulige stater. Han var foredragsholder, arrangør. Han samlede statsministeren og alle mulige store kanoner, samlede han til foredrag i Danmark. Han var ikke hvem som helst, men det her, det provokerede ham helt vildt. For han mente, det var ligesom intermissions. Men det fik jeg overbevist om, det var det ikke. Fordi der var ingen medlemskab, og du kunne ikke blive smidt ud og udstøde dig og alt det der. Så det, der er vigtigt, tænker jeg, det er, for lige at samle trådene, det er, at vi får udlært så mange, der kan informere. En ting er jo det, information, det er også det, der står i strukturen, der er det med traptrin der, ikke? Af Christer. At vi, en ting det er at informere bare på staden, at stå og fortælle, hvad det her for noget, så kan vi jo gøre dem, og det er derfor, at vi begynder på det, som vi taler om i eftermiddagen, med bøgerne. Og det er nemlig, at vi kan give dem en appetizer, så de kommer til at læse det og forstå det selv. For ellers kommer man aldrig videre, ellers er det bare noget, ja, vi kender Martinus, siger de alle sammen. Nej, de har sgu aldrig hørt om ham. Jeg kender også Søren Kierkegaard, men jeg har aldrig læst ham. Altså, det er det samme på samme niveau. Det er helt skidt værd. Intet. Du kan sige 2 citater fra Søren Kierkegaard, om du ikke læser hans bøger. Der var de fleste af dem, har ikke læst noget af det, de går og siger. Og det er også rigtigt, som det, der blev sagt i går, vi skal have det ind på at tale om 3. testamente. Det er simpelthen så vigtigt, at vi har brandet det, at vi tør sige det, vi går igennem den der indvielse at kunne sige det 3. testamente til naboen, eller hvem der spørger. Og det er derfor, jeg bevidst, eller vi bevidst, i årtier har kørt det der med 3. testamente derop. Og det var jo den første gang, vi satte det inde i KB-hallen for mange år siden, 2003. Der kom jo folk, der så det der, der har læst det i 40 år, de fik jo chok. De fik simpelthen chok. En af lederne, ud af salen, du kunne simpelthen ikke tåle at se det. Det er jo ligesom at se, det kræver simpelthen indvielse at gå igennem begrebet det 3. testamente. Det er ikke noget, der kommer. Jeg måtte selv arbejde med det i 2001, 2003. Jeg måtte simpelthen forstå, skal jeg virkelig stå og sige det der? Det er nemlig svært, så ikke vi kalder det martinuseri alt sammen. Det er jo ligesom Sai Baba. Det er jo uagtigt. Om det er Sai Baba-bevægelsen eller Martinus-bevægelsen, det er jo det samme. Det er jo gammelt, oldnordisk, tilbage i tiden. Så det er meget vigtigt, at vi tør tage bladet på munden og sige, hvad det er. Og derfor er det der indledende, det er lette. Det er nemlig let. Det er svært at lave noget let. Yeah. Det er hammersvært. Det er svært at forenkle det. Tosserne, de kan altid stå og springe ud med armen og fortælle en hel masse, og ingen forstår noget som helst. Det er meget svært at gøre det enkelt. Det er kunsten. Ja, jeg vil sige, at når Martinus nu bruger det her vældig udmærket og pædagogiske begreb med A, B og C-viden, så er det her et foredrag, som er i A-niveau. Og en del af de andre foredrag, jeg holder, er så måske på B-niveau. Men jeg holder ikke nogen på C-niveau. Og det bør jo kun være i forum, hvor der kommer nogen, som har kendt Martinus' værker i mange, mange årtier, hvor man hjælper hinanden ud i nogle af de allerfjerneste afkroge, ikke? Men i hvert fald vil der nok i fremtiden blive brug for mange A-foredrag og nogle B-foredrag. Og hvis jeg lige siger, det Margit sagde i går, det var jo ikke for herre på Danmark, der gik ind ad døren. De ville slet ikke forstå, hvad vi snakkede om. Mm. Men os, der har været inde i det her, den her problematik, jeg har set alle kostnadsbladene igennem fra ene til anden. Jeg har været hjemme i flere sæt. Jeg har gået, det vidste jeg godt alt det der. Det vidste jeg allerede i 2003, at det var helt galt. Men det skal jo bevidstgøres. Dem, der skal føre sagen videre, skal simpelthen have styr på det her. De skal vide, hvorfor det var sådan. Mm. Og hvorfor ledende medlemmer tæt op med Martinus gik direkte imod ham med det samme. Vi venter kun på den gamle dør. Det var nogen, der sagde. Det var ret hårdt, det der. The endgame. Det var not nice. Så det, der er vigtigt, det er, at vi selvfølgelig er nogen, der har op på et højt niveau og forstår alle mulige
for andre mennesker helt totalt kedelige detaljer, som er, hvad man siger, hvis ikke Gud er med i detaljen, så er djævlen med i detaljen. Ikke? Altså, men detaljen er mega vigtig. Og der er nogle af os, der virkelig er detaljeret også i selskabet. Så det er vigtigt, at detaljen er med, for ellers er det helt galt. Nå, ja. Så var det lige Hanne. Hanne, undskyld. Jeg fik en lille tanke, at man ikke forsynet har været med i, at det ikke var dem, der skulle stå for at undervise foredragsholdere. Fordi hvad ville der være kommet ud af det? Nå ja, selvfølgelig. Ja. Jo jo. Hvis det skulle være i deres ånd. Jo jo, klart. Du forstår ikke, det er ikke, fordi altså, det er uenigt. Nej, det var det, vi fik talt med om ja. Ønsket om, at der skulle uddannes foredragsholdere på instituttet. Ja. Ja. Men forsynet har været med i, at det jo, selvfølgelig. Ja, det er der, for hvad vil de foredragsholdere komme ud og undervise? Ja. Selvfølgelig. Ja. Så de bliver på instituttet. I stedet for at komme ud. Nej, det er ikke min. Altså, alle de foredragsholder, der er rundt omkring nu her, også, jo. De er jo ikke mærket af ånden fra dem, der nej. Sidder i rådet og styrer. Det er klart. Vi kører jo her på en, der var en, der kom forbi i går, en af dem, der boede her, der jeg sad og talte, en af herrerne der, og talte med. Læser du også det her? Ja, det gjorde han også. Han har gået i Karls skole i nogle år, og nu læser han det ikke. Og han sagde det jo, som han sagde til mig, vi gør det jo på, jeg sagde, vi gør det på den her måde her, og i Brøndby og alle mulige andre steder. Ja, så siger han, ja, det er jo Martinus alt sammen. Men jeg tænkte over det, da jeg kiggede bagefter. Jeg sagde det ikke til ham, men jeg tænkte, jeg gik op for mig bagefter. Det er ikke, ja, det er helt rigtigt og totalt falsk, som tyskerne siger. Det er totalt falsk, og det er totalt forkert, fordi det der er, når vi kører det der, den og den der, det der vil du aldrig, det her sådan en vil aldrig få lov til at stå i klint eller på instituttet. Jeg har sat dem op den der ingen gang. De var ved at dø af skræk. Altså navnet forskrækker dem simpelthen. Og det betyder, at vi har selvfølgelig naturligvis en helt anden ånd med det her. Det er jo helt logisk. Det er jo helt logisk, at vi siger, vi udtrykker det på en helt anden måde. I virkeligheden læser vi de samme bøger, men det var jo sådan, så dengang vi lavede det første symbolkatalog, Rolf og mig i 2000, og Søren Jensen og hvem der ellers var med til at lave det, og Christer og alle mulige var med i begyndelsen til at rette til. Det der symbol- og litteraturkatalog over det tredje testamentes litteratur og symboler, det var meget populært, for der var 44 symboler, der var forklaret, kort af Rolf Elving, og en biografi af Martinus ved siden af, og så videre. Men der var, da jeg delte dem rundt til folk, der havde læst i op til 40-50 år, de lagde dem i deres helseklinikker, men de klippede navnet det tredje testamente ud og satte et stykke hvidt over. For det, jeg kunne ikke være det bekendt over for mine klienter. Altså det er jo faktum, at sagen har jo uddannet lærere i årtier, i en menneskealder, hvor det var forbudt at tale om navnet. Men man sagde ikke, det var forbudt. Det var bare en intern tabu at tale om det. Og vi er jo dogmebrydere hos os. Bevidste dogmebrydere. Og vi bryder jo det der. Og vi tør sige det unævnelige. Altså det er jo simpelthen det, der sker. Og derfor uddanner vi nogle helt andre mennesker. Vi tiltrækker simpelthen nogle andre mennesker, fordi vi er på en anden frekvens. Og det skal vi være meget bevidste, det skal vi være meget stolte af, at vi tør gøre det, vi gør. Også på den måde, vi informerer om det, vi taler om over middag. Det vi gør det på, selvom det ligner hinanden alle sammen, så er det helt forskelligt. Og det var bare det. Og der kan man også sige, at vi skal være utrolig glade for det der vandmærke, der ligger med tredje med J, som vi alle sammen ved, at vi hører instituttet til. Det er en falsk pengeseddel. Ja. Den er ugyldig. Og den vil jo på et tidspunkt blive makuleret af alle dem der. Det er jo klart. Altså alt det, der bliver makuleret, ligesom man har fået falske pengesedler ind i systemet, så samler man jo sammen, man har sådan en maskine, man samler dem sammen, det kunne jo ikke så højere. Og så er det de ægte. Det er jo vandmærket. Det var der ikke står vilje med I, og lignende med I, og det tredje med I. Så er det ikke, man tænker. Out. Du er ikke. Fantastisk. Sagde prinsessen. Og det er det, der kommer til at ske. Der kommer en sorteringsproces på et tidspunkt. Jeg har også tænkt, hvordan man kan lave det. Men det er klart, at man bliver nødt til at sortere de falske pengesedler fra de ægte pengesedler. Ja.
for ellers kommer der inflation i systemet. Og man bliver nødt til at lave en rengøring på et tidspunkt og sige, der er noget, der er rigtigt, der er noget, der er forkert. Eller der er noget, der er ægte. Der er noget, der er sandt. Det bliver simpelthen, hvordan så lige i detaljer skal laves. Men man må starte, jeg synes, vi er startet. Vi prøver på, og vi støtter jo hinanden. Vi laver jo også skæver en gang mellem i vores selskab her. Så må vi støtte hinanden, når vi falder, og så sige, hoho, det er sådan, det foregår. For alt er ikke lige fedt, og alt er ikke lige ens. Det kan godt være, at sige, det er sådan set det, der er meget vigtigt, at vi får titlen. Først og fremmest, det er så marked. Jeg kom til gang til at få for et år siden at sige til dig, at det støtte dig rigtig meget, og du tog mig i indtale, at det der med, at du ikke turde sige det tredje testamente, eller hvad pokker du jeg sagde, havde sagt til dig, og du tog det meget ilde op. Det var kosmologi. Det var kosmologi, du havde sagt. Ja, det var sådan et eller andet. Du har ikke sagt det til alle andre end tredje testamente siden. Nej, det skal jeg lige have. Ej, ja, det var et eller andet. Jeg skal lige have den rundet af. Du tog mig i forhør over på Kravsbjerggård. Ja, fordi ja. Et eller andet, jeg havde sagt et eller andet, ja. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Nej. Jeg havde noget om det der med, om vi turde sige det eller ikke turde sige det. Okay, yes. Og så siden har du i hvert fald turde sige det. Om jeg, lad os lige have, fordi om jeg... Ja, du tog mig ned i på gården. Nej, undskyld, fordi jeg skal simpelthen lige vente, at det var mig, jeg så turde sige, var det det? Jamen, jeg havde sagt et eller andet, der havde støbt dig. Om et eller andet med det der, at du ikke turde være klar i mailet. Altså, jeg ikke turde det. Ja. Altså, man kan lige forstå.